Her er Karl. Hej Karl. Karl overvejer, hvilken uddannelse han skal vælge. Derfor søger han på Skive Gymnasium. Ja, mit navn er Karoline. Jeg går på gymnasiet, for det er bare mega fedt. Der er frihed, der er blomster, der er hash. Det er mega fedt i pauserne, de ruller mega mange smøger. Det handler bare helt om frihed. I fritiden laver vi lejrebål. Vi spiller guitar, vi ruller en pind, vi ruller en smøg, vi ryger det hele. Det er mega fedt herovre. Kom herover, hvis du har lyst til at være en del af fællesskabet. Yeah, peace, love and harmony. Det var ikke lige Karl. Derfor søger Karl videre efter andre uddannelser. Han finder frem til Skive Tekniske Skole. Teknisk skole, det er meget teknisk. Vi tuner vores chokker, så de bliver pisse ulovlige. Det skal jeg selvfølgelig ikke sige til nogen. Men har I problemer med scooter eller bil? Ind på værkstedet med, vi fikser det. Ingen problemer. I pauser, det er base power i bil. Goddag, Dennis! Goddag, hvad fanden? Har du fået 2 dage op? Det var heller ikke lige Karls smag. Karl søger videre, men begynder at finde det kedeligt. Han bliver træt, og derefter lukker han computeren i og falder ind i drømmen om Skive Handelsskole. Fuck it. Money. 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 It's Young Khalifa, man. I got money, hoes. Money and hoes. I got money, hoes. Hoes. Nu skal I se, venner, hvad jeg har fundet i dag. Jeg har gravet helt ned i min værktøjskasse for at finde den her fantastiske formel til afkastningsgraden. Altså, resultatet er primært er divideret med gennemsnitlige aktiver, som tilsammen giver afkastningsgrad. Men, hvad er afkastningsgraden? I må nu grave helt ned i jeres værktøjskasse, altså nutidens teknologi. Altså, I må have nogle notater. Hvad er afkastningsgraden? Den eneste måde at fortolke på det er fedt. Men I må ikke sige det til nogen. Ja, FT, det var godt nok hurtigt. Hvad har du at sige? Jamen, jeg vil gerne sige, at det er forretningen af den investerede kapital, eller aktiverne. Ja, tak FT. Sådan, det er jo et rigtigt svar. Ej, altså, det skulle du næsten have noget med fra Paradis af. Jeg finder lige noget til dig. Men nu er det jo onsdag i dag, så må ikke også lige, du skal have en onsdagskrammer. Du får simpelthen lige en onsdagskrammer. Men altså, det sejler jo over dit talent, FT. Altså, det er simpelthen så genialt, det der. It's Young Khalifa, man. I got money, hoes. Money and hoes. I got money. Det er lige meget. Fuldstændig ligegyldigt. Det er lige meget. Nu ved jeg, hvad jeg skal. 3 år senere kommer Karl ud som en glad student fra Skive Handelsskole med et lækkert 12-tal i huen. Hvis vi ikke vinder, så er det også lige meget. Så vinder jeg bare en anden pris. Jeg vinder bare en Golden Globe. Eller nemlig. Fuldstændig ligegyldigt. Fuldstændig. Jeg er så glad for min jog, jeg kommer hurtigt langt omkring. Og det er fordi på en jog, der går det let som ingenting. En jog den larmer ikke og bruger 0 benzin. En jog den oser ikke som andre oliesvin. Jeg er så glad for min jog, jeg kommer hurtigt langt omkring. Og det er fordi på en jog, der går det let som ingenting.